Hvor fanden blev han af? He's gone. Oh, der, der er der, han. der! Do it, do it! Damn it! Oh, nu dør du. Sæt. Nej, han var lige der! Det er sådan... Er du bordet? Jeg er bordet. Nej! Det er løgt. Jeg vil have den der dumme kan. You're gonna win this. Jeg kom til at tage bordet. Jeg tror ikke, de regner med, at man kan tage sådan en stor en. Oh, det er så out of place. Prøv at se, nu ser han mig. Nej, han gør ikke. Du står jo bare der. Hvad det? Der kommer hele sådan folk ind. Det bliver med, de hører mig. Var det barrel roll? Ja. Åh, oh, nej. Nej, stå stille. Du ved dig, du ved dig lidt. Åh. Men han kan ikke skubbe til mig, så det er en fordel, hvis han skyder. What? Han dræbte sig selv. Skriv udråbstegn RTV. Rock the vote. Åh, han hopper. Nej, så shit, du rykker dig, du rykker dig. Det er fordi, han skubber til mig. Der står også sådan en dose. Åh, nu bliver han nakket. Ja. Bav. Nej, nej. Jo, dropspin. Så smitter det lidt. Hvad? Du dræbte lige to. Tre. Åh. He's checking. Get over here! Oh, he's in here. Oh no. Hvad for et rum er du i? Ah! Lort! Lort! Jeg sidder fast! Hvor er det godt, de ikke har set det lorte bord. Blandt af os. Oh shit. Oh, what? Ah! En flaske herinde. Sådan der. Han så mig. Lort. Oh, det er tæt på. Fuck! Jeg er stadig i bordet, vi får det samme sted. Oh nej. Kommer der en? Oh gud. Nej, det skulle du ikke have gjort. Han løb ud af rummet. Du er den sidste. Oh nej. Vent, så der er lidt kortere tid tilbage. Hvor er det godt! Nej. Hvor er det godt, at han kigger ind igennem mit bord? Ah, det er godt. Han er så ude at tjekke. Han er ude at tjekke på den anden side nu. Ja. Nu løfter han papkasser og alt muligt. Nej. Og det står endda sådan lidt skævt. How do you get out of here? Åh, det kommer aldrig til at virke igen. Kommer lige efter ham. Bær? Åh, nej. Hvorfor har han på banen tank? Nå. Det er meget klogt. Shit, det skulle han ikke. Yes. Nej. No. Han sidder fast. Ja, han gør så. Jeg har 12 sekunder, det når jeg ikke. Ja, gør noget andet. Det her er dumt. Det er bare så dumt. Oh.
Jeg ved ikke, tjekker, plejer du at tjekke de der potter i hjørnerne? Jeg plejer at skyde dem. Det kan være, det er derfor, jeg har så lidt liv. Så kom der en potter herind, og han så det ikke. Nej, nu, så han det ikke. Nej, han det var ikke. Ej, jeg tror, han så det så blev. Ej. Det troede jeg altså også. Han kiggede jo nærmest på dig. I like pancakes. Hvor mange af de her skal sidde fast, og hvor mange... Hvad for nogen? Og sådan en ringbind. Hvad? What? Hvad? What? Hvad gjorde du? Ingen... Jeg går ikke rundt på nogle ringbind. Nå, på bøgerne. I found a watermelon. Den skal jeg være næste rundt. Eat that watermelon. Eat it. Nej. Den væltede. No! Op i væggen. Nå ja. Shoot all the grenades! No! Nej! Slå til nu, slå til bolden. Oh, han er her. Oh. Yeah! Oh. Ja, gå. Bliv lukket af den anden. Bliv... Nej. Au. Au. Gør et tønderbrug. Yeah. Er du stadig? Er du stadig en gigantisk ting, som er i live? Ja, som er... Nå. Hvorfor går du rundt med den? For at bruge den som granat, der ikke skader mig. Nå. Hvad ellers? Din mor. Oh. Nice. Ikke så meget pis. Nej. Nå, det er herinde. Eller ovenpå. Okay, ja. Hvor er det godt? Oh god. Har han set mig? Okay, jeg har et problem. Jeg kan ikke komme ud, hvis jeg vil. Åh, oh, nej! No. Er det dig? What? Hvorfor er du den? Jeg vil være kan! Nu tiltrækker lige nogle folk, ikke? Oh, det virker, det virker. Ja, jeg kom løs. Du kan ikke bare stille et sted, der er sådan at være den. Nej! Oh, det er op til. Oh. Lag den, lag den! Oh, ja! Nice. Der er gøen. Ej, hey, det er penge. Tag dem. Nej. Åh, oh god. Du svæver sådan. Den går helt på skruet der, hvor du er. Det er bøger, Nikolaj. Eller... Nej, det er sgu ringe den.